Hej, her er det Michael fra Birdie Club. Er du også træt af regn og slud og våde baner, så kom ind i varmen. Her har vi alle muligheder for at spille i alle kategorier og på alle levels. Der er ca. 450 forskellige baner, man kan spille fra hele verden, og alle baner det er fuldstændig naturtro kopi af virkeligheden, bare lidt bedre vejr. Vi har en hel masse konkurrencer kørende, en hel masse turneringer kørende. Der er blandt andet for de unge mennesker i forskellige aldersgrupper, arrangeret af Trackman, og vi har DM i indendørs golf, som alle kan deltage i, og vi kører i øvrigt vores egen lokale Birdie Club turnering hver måned med præmier til første, anden og tredje pladsen, og for længste drive og nærmest flag, og der er faktisk mulighed for at vinde helt op til 10.000 kroner i kontanter, hvis man rammer det rigtige hul i turneringen. Udover det, så kan man komme ind. Vi har pro-trænere tilknyttet centret. Der er nogle fantastiske træningsfaciliteter i systemet, hvor man kan komme ind og træne sving og sit slag, og man kan få vist køllens vinkel og attack angle og spinloft og alverdens forskellige parametre. Virkelig et godt træningsredskab, som bliver brugt af alle niveauer. I Birdie Club der er mulighed for at komme ind og spille som green fee gæst. Det koster 250 kroner per time for en simulator med plads til op til 4 personer. Men langt de fleste de vælger at blive medlem herinde. Vi har forskellige medlemspriser, som kan ses på vores hjemmeside birdieclub.dk. Og vi har selvfølgelig også basic låneudstyr, I kan komme ind og benytte, hvis I har lyst til at komme ind og spille. Og har du ikke fået dit eget udstyr med, så har vi både lånesæt til damer og herrer, og vi har til de allermindste, og altså også til de allerstørste. Kom ind i varmen. Der er masser af ledige tider, og der er alle muligheder. Man kan gå og træne for sig selv, man kan træne sin slagteknik, man kan spille 18 huller i en 4-bold på alle de forskellige baner, der er herinde. Al booking det foregår online inde på birdieclub.dk, så velkommen ind.